Erik Clausen er tilbage med en ny skøn film. Det kniber sgu med hukommelsen, altså. Jeg har sagt det en gang. Du kysser en fra Dansk Folkeparti. Herluf, han er forsvundet. Så skal vi danse sammen. Det vigtigste, Ingelise, det er, at vi altid er sammen. Mennesker bliver spist. I biografen 26. februar.